선수. Thank you.
bagefter, så starter Oliver med at hente bilen og spille over til Markus, ikke? Så kører vi der. Kom. Et gang i fødderne, husk at dreje hovedet.
Hej. Thank you.
Back to me.
Arbejde dybt, arbejde dybt. Du skal lige have en, så går du op og tager skylden op. Nu er det tre sidste. Fire! Kom igen! Og Gustav! 4
ikke selv på, hvor du skal møde. Ja. Du er så lav, så du bare lige lægger dig, så har du det samme. Jeg skal blive modfugt. Yes. Tre mere, Gustav. Tre. Okay. Come on.